Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag der skal vi snakke om, hvordan skatten fungerer, hvis der du enten ejer aktier, eller hvis det er, at du har nogle værdipapirer, eller et eller andet. Så det er i dag, der vi dykker ned i, hvordan og hvorledes det hele det fungerer, sådan at du kan være mere sikker i, at er det nu mig, der bliver ramt, er det nu mig, der bliver set lidt over. Ja. Så det første, jeg vil snakke om, det er, hvordan fungerer skat? Hvad sker der med, sådan, hvad nu hvis jeg investerer 100 kroner, og det bliver til 500 kroner? Hvordan fungerer skat så? Jo, skat har faktisk gjort det rimelig nemt for dig, at hvis de skriver hernede, længere nede, hvis du starter med at tjene op til, hvis du investerer, og du siger, okay, jeg får et rigtig godt afkast. Det er det der, at din kurs, hvis du går fra 100 kroner til 200 kroner, så har vi en stigning på 100%. Fordi at så er du gået over. Men hvis vi siger, at du får en stigning på over de her 67.500 kroner, så er det her, der du betaler 27%. Det vil så sige, at så får du ikke alle de 67.000, men du får stadigvæk en stor portion penge. Jeg tror, det er omkring de 40.000. Hvis du så kommer over, er det så der du skal op og betale de 42%. Og i dag er det så også, at hvis du har dine aktier inde på en aktiesparekonto, som ung er det meget godt, fordi der betaler du et årligt skat, og der betaler du omkring de 17%, hvis jeg ikke helt husker forkert. En anden ting ved aktier, det er også det de skriver med dit tab på dine aktier. Hvis du har et tab på dine aktier, kan det faktisk gå ind og blive trukket fra. Det kan faktisk, som de også selv siger, du kan gå ind i deres rubrik, skrive, nu har du tabt det her, så bliver det faktisk beregnet af, som et tab, sådan der, at hvis nu du har solgt for andre aktier, fået et godt udbytte på dem, så er det faktisk meget nemt at få trukket det frem. Så gør skat det automatisk, det ind, og når du kommer ind, meget nemt hen over skat, så kan du faktisk søge på skat beregnet, så gør den det næsten automatisk. Den guider dig fuldstændig ind og ud af det. Og den siger, hvordan og hvorledes det vil fungere for dig. Den siger, hvordan det er, hvis du har gevinst og solgt, hvordan det er, du skal gå ind og taste det. Hvis du har noget tab af dine aktier, hvordan det er, du skal taste det. Over platformen Nordnet, der har de faktisk gjort det så nemt, at når du logger ind med MitID, er du allerede, så noterer de det meste af dig for skat. Sælger du noget, får du noget negativ afkast, er du gået i minus, så har Nordnet dig stort set dækket på alle punkter. De går ind og fortæller dig, okay, nu har vi gjort sådan her med skat. Vi har hjulpet dig med at skrive, jeg har tjent så meget på det her år. Jeg har haft minus så meget på det her år. Men de går også ind og lægger det ind i rubrikkerne. Og her er det faktisk vigtigt, hvis du selv går ind for at tjekke det, fordi det er ikke altid Nordnet 100% har ret. Hvis nu der er nogle ting, der er lidt foran eller lidt bagud, så er det vigtigt at have gemt sin værdipapir, for hvornår du har købt, for hvor meget du har købt. Fordi så kan du være inde og sige, jeg har faktisk tabt så meget, men Nordnet har kun sagt, at jeg har tabt så lidt, eller Nordnet har faktisk sagt, at jeg har tabt for meget. Det samme er det også med, hvis du får et positivt afkast, så kan du faktisk gå ind og sige, jeg har vundet, eller jeg har ikke vundet, jeg har optjent så meget, aktien er gået godt, jeg har fået det her afkast, Nordnet har indberettet for lidt, eller for meget, så kan du altid gå ind og ret. Og det er så vigtigt med skatten, fordi der er ingen der har lyst til at stå med det røde tal til aller sidst på året, på grund af at, nej, nu er jeg blevet ramt af et skattesmæld, på grund af at
Nordnet eller en anden aktiebaseret børsnoteret hjemmeside har sagt noget forkert. Du kan jo også være med til at investere over din egen bank selv. Som der også står her. Nogle gør det over banker, og andre gør det over, selvfølgelig over nogle sider, Nordnet, Saxo Bank, og jeg kan nævne mange flere nu. Det var egentlig lidt, hvad det var, jeg havde at sige om skat. Det er rimelig vigtigt at have styr på det her, fordi der er ikke nogen der har lyst til at være i minus eller et plus for året. Så jeg håber, at der du nød noget af det her, jeg håber, det sætter nogle tanker i gang. Hvis der du er lidt usikker på det, kan du altid skrive til mig. Så skal jeg nok svare på din kommentar. Og så skal jeg nok hjælpe dig 100% med det her. Og husk, det her det er stadigvæk ikke nogen rådgivning. Det her det er bare til at hjælpe dig med at komme i gang, hvis det er sådan, du gerne vil have det. Vi ses i næste video. Hej hej.